Velkommen til Studieskolen. Vi er Danmarks største sprogskole, og vi vil gerne vise, hvordan vi integrerer blog i undervisningen. En blog er en enkel hjemmeside. Vores lærere har udviklet deres blog som konkret værktøj i deres sprogundervisning. Kursisterne får en oversigt over, hvad der er sket og hvad der vil ske på kurset. De får også nem adgang til supplerende materiale, links, video og lydfiler. Konkret betyder det, at vi altid har et levende mødested til rådighed. Så gik vi i gang og afprøvede bloggen på 22 kurser i 6 måneder. Vi er 10 lærere, der deltager i forsøget. Før bloggen var jeg nødt til at bære bøger og tusindvis af kopier. Nu med bloggen er det mere praktisk og effektivt. Jeg kan give mine elever alt suppleremateriale uden at belaste min ryg. Det jeg synes, der har været bedst, det var, at folk dukkede op igen, når de ikke har kunnet komme 2 gange i træk. De kunne jo simpelthen gå ind på bloggen og så se, hvad vi havde lavet. Det betød rigtig meget for gruppen. Jeg tænkte også på det den anden dag, da min printer var i stykker. Så brugte jeg bare bloggen i stedet for, at det fungerede perfekt. Jeg rejser meget, og bloggen gjorde det nemmere for mig at fortsætte på kurset. Hver gang jeg var væk, kunne jeg bare se, hvad vi havde lavet, og downloade alt materiale. Ellers havde jeg måske ikke gennemført kurset. Det er nemt og driftssikkert at bruge bloggen, og det giver mig også en bedre tilknytning til kurset. Bloggen hjælper med at holde materiale og deltagerne sammen. Fremover skal bloggen være et virtuelt bibliotek for alle kurser på studieskolen. Hvert sprog får sit eget fagbibliotek som et sted, hvor lærerne og kursisterne mødes. Her kan man snuse rundt, finde nyt, repetere gammelt og lade sig inspirere.